Hej, og velkommen til Mango. Ej, hvor er det godt at se jer igen. Godt at se jer derude. Ja. Ej, og hej til dig, Annemette. Hej, Andreas også. Godt at se dig også. Ej, vi håber, både alle jer børn og forældre derude er klar til at have en mega sjov omgang Mango. Det er vi i hvert fald. Jeg er så klar. Jeg glæder mig helt vildt til det, vi skal i dag. Og hvad er det, vi skal i dag? Jamen altså, vi skal have en sang. En sang med guitargutten. Og så skal vi have fortælling med Frida og Lars. Det glæder jeg mig også til. Og så til sidst, så skal vi jo som altid have en konkurrence. En konkurrence! Wow! Så det bliver fedt, så husk at have jeres mobiler klar derhjemme, sådan at I kan stemme, så I også kan vinde noget derhjemme. Ej, det bliver spændende. Ja. Nå, men vi skal bruge guitargutten. Vi skal selvfølgelig finde guitargutten. Ja. Og I må hjælpe væk. Snart med. Sig lige til, hvis I ser ham, ikke også? Jeg tænker, vi starter med at lede herovre. Hvor, altså, sidst, ikke også? Ja, der var... Guitargut. Guitargut. Der er ikke nogen hjemme. Hvor kunne han være? Kunne han gemme sig herunder? Hallo? Guitargut. Det tror jeg altså, han er for stor til. Kan I se ham? Prøv, hvis vi er helt stille, kan vi måske høre ham. Hov! Ja. Hørte noget? Nej. Nej. Nå, ej, sorry, jeg synes, at jeg hørte noget. Men hvor er han så? Nå, hvad kan han så? Hov! Nej. Ej, jeg troede, jeg det er helt skørt. Jeg er sikker på, at han var der. Nå, hvor kan han så? Ej, han må altså være her. Ja. Guitargutten! Ej, hvordan gjorde du det? Det siger jeg ikke. Åh, det var helt vildt. Det var godt nok sejt. Ja. Men ej, hvor godt du er her. Ja. Vi er så klar på at synge nu. Er du også det? Jeg er så klar. Jeg hørte, I skulle bruge mig. Ja. Ja. Ej. Skal vi spille nogle sange? Ja, det kunne vi så godt tænke. Jeg henter min guitar. Ja, gør lige det. Ej, jeg glæder mig. Er I klar derude til at synge? Skal vi ikke snore afsted? Okay. 1, 2, 3, nu! Wow. Så, er I klar på at synge? Han har den hele hvide verden i sin hånd. Er I klar derude? Ja. 1, 2, 3. Han har den hele hvide verden i sin hånd. Han har den hele hvide verden i sin hånd. Han har den hele hvide verden i sin hånd. Ja, han har verden i sin hånd. Og så har han også dyrene. Det er rigtigt, der. Han har fuglene i luften i sin hånd, og han har fiskene i havet i sin hånd, ja, han har alle dyr på jorden i sin hånd, ja, han har verden i sin hånd. Og han har dig og mig og alle i sin hånd, ja, han har dig og mig og alle i sin hånd, ja, han har dig og mig og alle i sin hånd, ja, han har verden i sin hånd. Første vers. Verden, i sin hånd, han har den hele hvide verden. I sin hånd, han har den hele hvide verden. I sin hånd, ja, han har verden i sin hånd. Ej, den var dejlig. Ej, I synger så dejligt. Ej, tak. Ej, det spiller også rigtig godt. Ja, awesome. Tak, Gita. Tak for det. Skal vi ikke tage en sang til? En sang til? Ja. Jo. Ej, det... Jeg håbede sådan, du ville spørge, fordi jeg har faktisk taget en sang mere med i dag. Yeah. Oh, det er spændende. Den næste, den vi så synger, den hedder Det bobler inden i mig. Det er den, vi skal holde vejret til sidst. Ja. Ej, det er altid sjovt. Den er god. I skal også holde vejret derude. Ja, vi starter med at synge Halle, Halle. Ja, det er okay. Rigtigt. Okay, ja. Lækker. Lige her. 1, 2, 3, 4. Halle, Halle, halleluja. Det bobler inden i mig. Halle, halle, halleluja. Det bobler ind i mig. For jeg er glad og fri, og det er jeg fordi, at Jesus han elsker mig. Halle, halle, halleluja. Det bobler ind i mig. Og så er det den gang, hvor vi skal holde vejret. Okay. Er du klar? Ja. Sidste gang. Halle, halle, halleluja. Og så nu. Det
Ja, det var godt. Dejligt med en god sang. Det var det virkelig. Tak, guitar gut. Ja. Så der. Ja. Der er der sådan lidt stille, egentlig. Ja. Ja. Så vi plejer at kunne høre Lars og Frida nu. Nå, ja. Skal vi lige. Jeg kan ingenting høre. Nej, det er lidt skørt. Der er helt stille. Skal vi gå over og kigge til dem? Det er sjovt. Prøv at komme med. Kom med. Hej Lars og Frida. Hvad har I gang i dag? Det er bare fordi, at Lars er med kunlej, politi og røver, og så vil han have, at jeg skal være røver. Og det gider jeg bare ikke. Jamen, det er fordi Frida, hun vil bare lege noget andet. Det er fordi, at jeg vil bare gerne være dronning Elsa. Ja. Fordi jeg vil også bare bestemme noget. Jamen, det lyder bare helt vildt kedeligt. Altså. Jamen, så kan du være staldknægt, Lars. Jamen, det er ikke sjovt. Jamen, du må ikke bare bestemme det hele, jamen, Lars. Jamen, politi røver. Jamen, jeg gider ikke, Lars. Jamen, du skal bestemme det hele. Nå, men altså, har I prøvet, hvad nu hvis, at Frida, hun prøver at være politimand, og Lars er røver? Nej, det gider han ikke, fordi at Lars han vil bare bestemme det hele. Nå, okay. Så altså, problemet det er, at I ikke ved, hvem det er, der skal bestemme. Ja, jeg skal bestemme. Ja, det er mig. Nej, jeg vil bestemme. Nej, det kan altså godt være rigtig svært, når man skal lege, og begge bare vil bestemme. Ja. Ved I godt, hvad Bibelen faktisk siger om at være den, der bestemmer mest? Nej. Nej, nu skal I høre her. Jesus han fortalte nemlig om det. Kan I fortælle mig, hvis der er en direktør og en medarbejder, hvem bestemmer sig mest? Det går direktøren. Direktøren. Ja. Og hvem er så vigtigst også? Direktøren. Okay. Direktøren. Ja. Hvad så, hvis der er en konge og kongens tjener? Hvem er så vigtigst af dem? Kongen. Ja, det er helt rigtigt, Lars og Frida. Eller, altså sådan er det i hvert fald i den verden, vi lever i. Ja. Men i Guds verden, så er det som om, at tingene vender på hovedet. Hvad? På hovedet? Ja, sådan, altså, hvordan det? Sådan. Ikke på den måde, vel, hvor tingene vender på hovedet, men altså, Guds syn på tingene, det er sådan lidt anderledes. Han har andre øjne, han kigger med og vurderer, hvad han synes, der er vigtigt. Jesus, han fortalte til sine disciple, at den, der faktisk ville være allervigtigst, skulle være den, der gik mest op i at tjene hinanden. Og han gjorde faktisk også noget for at vise det, fordi at det var sådan, at disciplene... Disciplene, der var 12 af dem, de havde kun et sæt sandaler hver, de gik rundt i, og det gik de bare rundt i hele dagen. Jesus og disciplene, de var rigtig meget ude at gå, og de fik møg beskidte fødder, og de blev aldrig nogensinde vasket. De var rigtig ulækre, de lukkede sådan 12 store mandefødder, faktisk nej. 24 store mandefødder. Men det Jesus så gjorde, det var, at han fandt et kar med vand frem og et håndklæde, mens de sad indenfor. Og så samlede han alle disciplerne, og så tog han en efter en og gik ned på knæ. Og så vaskede han deres fødder for dem. Selvom at det faktisk var noget, der var helt vildt ulækkert. Ja, og normalt så var det kun sådan en tjener, der virkelig ikke var noget værd, der skulle gøre det. Men Jesus, han gjorde det. Ja. Selvom han var Guds søn. Ja, selvom han var Guds søn, og han var så vigtig. Så Jesus, han gjorde faktisk som en tjener. Ja, for at vise dem, hvad der var vigtigt i Guds rige. Ja. Så betyder det så, at det måske faktisk ikke er så vigtigt, hvem der bestemmer? Ja, det er faktisk, fordi prøv at tænke på, hvis alle gerne vil bestemme, så er verden lidt træls. Men hvis alle nu bare gik op i at se, hvem der kunne være den bedste til at hjælpe hinanden, så ville det virkelig være en god verden. Ej, det kan jeg godt se. Det kan jeg godt se. Det har du nok ret i. Men Frida? Ja, Lars? Hvordan kan jeg hjælpe dig, så du synes, at det kunne være sjovt at lege med mig? Okay, Lars. Måske du ikke behøver at være stadig knægt alligevel. Men måske...
hvis nu, at dronning Elsa hjælper dig med at fange røverne? Og så kunne politimanden måske være dronning Elsas livvagt. Det lyder sjovt. Det synes jeg er en god idé. Det gør vi så. Ja, hvor er I gode. Tak for historien. Tak, Andreas. Selv tak. Ja. I må lege godt. Ja, tak. Nu skal vi ud og lege. Ja. Hvad? Det var godt nok en god historie, synes jeg. Ja, det var godt, at de kunne lære at finde ud af at lege ordentligt. Ja, og bestemme lige meget. Ja, det er vigtigt, at man kan skiftes til at bestemme. Det tænker jeg også. Ja, det er lidt ligesom, at vi skiftes med at bestemme, hvad for en konkurrence vi skal have. Ja. Ja, og i dag er det mig, der har bestemt. Og det glæder jeg mig. Jeg har taget noget med, jeg kalder æggeroulette. Prøv at se her. Okay. Ja, prøv at se. Så jeg gjorde sådan en masse æg klar med tal på. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og der er 7 til dig og 7 til mig. Ja. Og de er kogt. Ja. Men så er der et af dem, jeg har glemt at koge. Ej. For hver hold. Ja. Og hvad skal man så? Ja, så tænkte jeg, hvis vi nu skiftes til at slå dem ud i hovedet på hinanden. Ej. Og så ser vi, hvem der først rammer det, der ikke er kogt. Ah, det bliver ulækkert. Ja, det bliver lidt ulækkert. Men I kan jo også være med ved at stemme derhjemme. Ja. Så hvis I tror, at, at jeg vinder, altså den, der sidst får slået et råt æg ud i hovedet, så kan I sende en sms, hvor der står AM til 92 45 45 93. Ja, og hvis man tror, at det er mig, der vinder, og jeg er altså meget heldig, jeg er tit heldig, så skal man stemme AW til det samme nummer, der står her. Okay, og hvorfor er det, man skal huske at stemme, Anne Mette? Det er fordi, at man kan vinde en præmie! Ja. Er I klar til at se, hvad det er? Den her gang, det er et slimværksted, så man kan lave sin egen slim. Og så kan man lave ulækre øjne, eller orme, eller en hjerne, eller... What? Ulækre æg, måske også. Alt muligt ulækkert, ja. Så det er lidt ulækkert, lidt ligesom det, vi skal til at lave. Ja. Okay. Ej, Andreas, jeg er godt nok lidt... kan vi ikke lige måske sætte ægene oven på den her? Det er da en god idé. Så kan vi lige... Ej, jeg er godt nok lidt spændt, Andreas. Ja. Det synes jeg godt nok, det er... Ja. Det men spændende. Jeg tænker damerne først, Anne Mette. Så jeg skal starte med at vælge et æg? Ja, yes, yeah. Det synes jeg. Okay, Andreas, jeg vælger nummer... Nummer 4. Nummer 4. Ej. Ej, det er spændende. Hvad er det? Det var heldigvis godt. Okay, så et point til mig. Så må du vælge en. Nå, så må jeg vælge. Hvad skal vi tage? Jeg tror, jeg tager nummer 7. Nummer 7? Okay. Er du klar? Okay, jeg skal lige... Er du klar? Kom med. Ej! Ej! Hvordan kan det være det første? Ej, det synes jeg... Ej! Nå. Så tror jeg altså, at jeg vandt den, der er... Desværre, det var en lidt kort konkurrence. Fordi du fik den allerførst. Men skal... Nej! Ej, Andreas, vidste du lige den? Jeg havde bare sådan en fornemmelse. Ej, men jeg vandt altså stadigvæk. Ja, det gjorde du. Ja. Nå. Okay, men tak fordi I ville være med i dag. Det var mega sjovt. Ja, vi ses næste søndag. Hej!